Hej alle sammen. Det er lørdag på Harlem Festivalen. Det har været endnu en sindssygt god dag. Ja, for fanden. God aften i går. Bedste aften i går. Virkelig. Vi havde den bedste aften i går. Vi var ude og høre så meget godt musik. Ja. Fantastisk. Benal, fantastisk. Vi fik den mest vanvittige lobster roll med vinegar fries, som jeg kommer til crave fra nu af hele sommeren. Ja. Jeg er lidt ked af allerede nu, at jeg ikke kan få den fra Hooked. Ja. Altså, det var fuldstændig... Jeg er hooked på Hooked. Så det var... Nej, det var mig fra Hooked, var jo. Var den fra Hooked? Ja. Ej, men altså, det var så lækkert. Og så var vi inde at danse i Late Night Disco, som også bare var en kæmpestor fest. Og så startede vi dagen tidligt i dag, kl. 11. Hvor vi var oppe og høre Salman Rusty, som den første talk, vi har været til her på Heartland. Og de var så dygtige. Der var en kurator fra Tyskland med. Og de snakkede rigtig meget omkring alt det her med identitet, og hvordan at vi ligesom definerer os selv ud fra fire parametre, men at man i virkeligheden har måske 125 parametre, man burde identificere sig selv ud fra. Og der må man jo sige, at sådan en som ham, han er jo manden til at snakke om det, i og med at han jo har måttet opgive sin identitet. Så det var så også meget. En festival i morges, vi kom til med politi og politihunden, og jeg troede jo det faktisk, at det var en del af udstillingen. Vi kom gående, der var ret meget performance art, så man bliver lidt tvivl nogle gange. Lige præcis, og så der er hundegøen lige pludselig, og jeg tænker, oh my god, det er en del af udstillingen. Men det var det ikke, det var bare fordi Salman Rushdie, han var nede i salget. Men det var også, som jeg sagde til dig, fordi det faktisk har været sådan en dag, hvor et Pussy Riot har også været her. Det har det. Og så Salman Rushdie, og jeg sagde bare til dig, at jeg synes bare, det var... Det er så fedt at være på en festival, det er så fedt at være bo i et land i det hele taget, hvor at vi har mulighed for at invitere sådan nogle mennesker, fordi de jo ikke altid får lov til at ytre deres mening der, hvor de kommer fra, ikke? Og netop bliver sat i fængsel og bliver landsforvist og alle de her ting. Så, det props er til Heartland for at ture og invitere de her prominente profiler til at komme og snakke. Ja. Og line-up i dag har bare på alle mulige måder været mega fedt i forhold til de der ting. Vi har fået noget på opleveren, hvor man siger, også i forhold til talks. Ja. Og du var også oppe at høre en kl. 4, som også lød rigtig spændende. Ja, det var sindssygt godt. Det var. Det handlede bare omkring hele det her med sex i dag. Fordi vi nåede jo desværre ikke at høre Jenny Wilson, fordi hun kom om torsdagen. Som handlede om alt det her MeToo og så videre og sådan noget, men hun blev bare... kørt videre i dag, hvor at filosofen slovenske Zizek, som meget manisk, på den gode måde, ikke? Altså han jeg har aldrig nogensinde hørt nogen tale så meget så hurtigt, men så gode pointer på så kort tid, og han talte om sex i det moderne samfund, og kom også ind på MeToo, kom ind på hvordan, fordi vi jo fejrer der er jubilæum for hele 68'er-generationen, og hvordan hele vores sådan, befærdighed og alle de her ting, hvordan vi ligesom definerer os selv. Ja. Det var sindssygt inspirerende og sindssygt spændende. Og så har vi ellers bare været rundt og tale med en masse dejlige mennesker for at høre, hvad de synes om Heartland. Ja. Så det må jeg lige kigge videre på bloggen, når vi laver nogle indlæg omkring, hvad alle de her dejlige mennesker folk, har sagt til det. Ja, det vi har virkelig været rundt og snakket med så mange virkelig sjove mennesker. Og det skal lige sige, lige nu der står vi faktisk ude på campingområdet, hvor vi har sovet, så vi kan se sådan lidt i baggrunden. Ja, det er der faktisk. Vi tager lige en runde, ligesom vi gjorde i går. men igen. Og i baggrunden, der er det Mew, der spiller. Ja. Og heroppe, der bliver vi vækket med morgensang. Af trompet. Af trompeter. Det er skide hyggeligt. Ja. Og solen bliver også, sunget ned af lige trompetsang. Præcis. Så man ved ligesom altid, hvor man er henne i døgnet. Det er så godt. Og det er bare... Altså her den anden morgen, da vi sad med en kop kaffe begge to, og vi var lidt ramt af de der ting, så var der trompetspiller, og så var det bare sådan... Det er fantastisk. Ej, det er så okay det her. Ej, altså, det er, prøv at høre. Jeg tror, vi begge to er jo fuldstændig, det sagde vi også i går, vi er så forelskede i den her festival. Ja. Den er fantastisk. Vi har snakket om, at det skal være en fast tradition på vores... festivals. Og vi ved godt, det ikke er noget, der har været i gang i en uge, men det er jo stadigvæk der i træ, ikke? Og der er så rent, at du lige før du kunne gå i bajtager. Ja. Jeg har aldrig set en festival, der er så ren, og jeg tror også, det er fordi folk har sådan en helt anden respekt omkring det. Folk er bare sådan mere ordentligt, kan man godt sige det, på den gode måde. Ja, altså, det er som om alle respekterer virkelig meget sådan omgivelserne. Ja. Og man kan også sige, at vi er jo i meget, meget historiske omgivelser, hvor at... Slottet er altid baggrunden, og det er så Ja, og man kan bare ikke andet end at ville gøre sit bedste for, at det skal stå så fint, når man tager afsted derfra.
Så, men en fantastisk lørdag, og vi glæder os til at tage ud og nyde natten. Ja, for fanden! Hej, Majbro. Nu skal feste! Det skal I før. Hej! Hej, hej!